salsa. Tú le vas a ver la chida en ojos que coma. Hvorfor bliver det altid sådan noget her overskæg? Hvorfor ikke noget andet slags? Noget som der er langt. Nu er det kan hun ikke med en god pen. Nå. Hvis I er det var godt nok hårdt. Det er hårdt at sige sådan en lyd. Se, hvordan I skal gøre. Tag sådan tunge der, og så tag de her tænder af, og så og så smil. Lad mig se. Prøv at gøre det. Aha. Men. Og hvad er det? Hvor længe må du være oppe? Jeg må være oppe til klokken. Okay, 8. Men hvor lang tid må du være? Hvor lang tid må du være? Du, hvor lang tid må du være oppe? Nu, skal vi se, om jeg kan vokse. Ja, det kan jeg faktisk godt. Wow. Jeg kan næsten røre loftet. Ja, jeg kan vokse stadigvæk. Oh, jeg kunne røre loftet med to fingre. Seriøst? Wow. Whoa. Oh. What?